Vi har denne gang åbnet Branchepuls Pro, som I kan se indeholder den flere virksomheder, da den også indeholder alle de virksomheder, som har sagt ja til at være reklamebeskyttet. Vi vil denne her gang prøve at finde frem til en række nye kundeemner, og det gør vi ud fra, at vi har en god kunde, eksisterende kunde i dag, som vi ønsker at lave en profil på og se, om vi kan finde de virksomheder, som matcher en sådan profil. Så vi gør, som man typisk vil gøre i et online søgeværktøj. Går op og søger efter kundens navn. Og i det her tilfælde er det KL Teknik, vi ønsker at finde. Og når man skriver KL Teknik, så er det ikke altid, man får det, man søger efter, men man får det, man skriver. Og vi har fået KL Teknik, men det er MKL Teknik, hvilket ikke er det samme. Så vi vil her vise, hvordan vi nu kan finde frem til KL Teknik blandt alle de her 663.000 virksomheder, uden egentlig at være sikker på at vide, om vi kan huske den rigtige staveform. Vi ved, at KL Teknik ligger i Sjælland, og den ligger i Ringsted. Så vi har allerede nu afgrænset os ned til 3.500 virksomheder. Vi ved også, at KL Teknik er en elinstallationsvirksomhed, så vi går op og klikker på branche og skriver el og vælger nu alle de elinstallatører, som der er i Ringsted. Og vi kan nu se heroppe under firmanavn, at vi har KL Teknik AS her. Så KL Teknik var stadig med en bindestreg, og derfor fandt vi den ikke i første omgang. Vi har nu allerede lavet en del af profilen på KL Teknik, ergo at de er Region Sjælland, det er Ringsted, de er elinstallatør. Og vi kunne jo også angive og slå sig fast, at vi ønsker at finde virksomheder, som har mellem 10 og 19 ansatte. Så ved at fjerne nu filteret på KL Teknik, får vi vist, at vi i Ringsted har 2 virksomheder, som matcher den profil. Men det er jo ikke ret meget, så lad os sprede os lidt ud, så vi fjerner vores filter på kommunen og laver lige en sortering. Og nu kan du se, at vi har en række virksomheder i de nærliggende kommuner. Så lad os tage det nærmeste område, sige Køge, Næstved, Ringsted, Roskilde og Slagelse. Det kunne være de 5 kommuner, vi ønsker at få fat i nogle nye kunder fra. Og der ligger så 18 virksomheder, som faktisk matcher vores KL-teknik. Det kunne vi jo godt tænke os at få ud på en telefonliste. Men inden vi gør det, kan vi så hernede også se, i modsætning til Branchepuls har vi i Branchepuls Pro beregne os frem til, hvad den gennemsnitlige omsætning er per medarbejder per branche, henholdsvis på kommuneplan, på regionsplan og på landsplan. Så her kan vi se, hvordan det egentlig går for elinstallatører i de forskellige kommuner og på regionen og på landsplan. Men vi ønskede at lave en telefonliste, så heroppe har vi mulighed for at køre nogle forskellige forespørgsler. En af dem er blandt andet at lave en telefonliste. Så når vi trykker perform, så får vi taget det her billede og gjort om til en let læselig rapport, som vi egentlig kan printe ud. Nu sidder vi så her og kommer i tanke om, det kunne godt være, at vi skulle have nogle flere navne at ringe ud til, så vi vil egentlig godt have Greve med ind i den her også. Så vi fjerner filteret på kommunerne. Vi behøver altså ikke at lave hele vores arbejde om, men vi kan jo vælge at både tage Lejre med, kan vi se, der ligger 2 virksomheder der, og vi kunne gå op og tage Greve med også. Vi kan også tage Faxe med. Og så har vi ligesom fået nogle flere emner, og de er så kommet med i rapporten her med det samme, og så kan den printes ud, og så kan man ellers starte med at ringe. Vi har mulighed for at nulstille vores fil, og så kan vi starte en helt ny søgning igen, på samme måde som vi gør i Branchepuls.